Vi er taget til et spot, der hedder Pureskov, der ligger ved Lundeborg. Det er faktisk ikke et spot, vi har fisket på før. Nej. Der var det første bait. Wow! Det kan noget. Det er i hvert fald ikke en havørred. Hvordan hænger vi fast i alt muligt hele tiden? Seriøst, det kan simpelthen ikke. Jeg tror, det er fordi, vi ikke koncentrerer os så meget. Jeg er fandme træt. Ja, vi går bare sådan. Jeg tror ærligt talt, at vores fangstrate ville stige lidt, hvis vi fik noget søvn. Fordi vi tænker slet ikke over, hvordan vi fisker og vis. Nej, jeg kaster bare. Ja. Spoler ind, kaster bare, spoler ind. Skal vi lige tage nogle kast her? Vi skifter til Russian Fishing 4. My guy, why me? Ebbe, fisk, fisk! En fisk! Ren fisk! Ja! Den er god, den er god, den er god. Oh Er den my god? God, den er god. Altså nu har du ikke følt en fisk i lang tid, jo, så alle fisk er gode, tænker den er jeg. god. Det er en fisk, det er en fisk, jeg er 100%. Hvor tager nettet, tro mig. Okay, jeg lægger lige med stang. Ebbe, den fighter, Ebbe. Ja. Den trækker. Den er farvet. Hvad mener du? Vi har den! Det skulle være fint. Ja! Endelig! No way! Ej, den er flot alligevel. Det er sgu da fint. Det var spinstop, by the way. Eller mål. Skal vi lige måle den? Okay. 40 cm målsfisk. Lidt over. Lidt over mål. 42 cm. Så er det da ikke en smål. Ej, okay, nu er jeg træt af den sten der. Okay. Hvordan? Den svømmer. Men den tog ret langt ude. Altså helt ude i kastet. Ja. Men det var egentlig også det, der er mening med det her spot. Det der står, at når vandstanden... Lad nu fucking være. Nu har jeg sprøjtet nok på mig. Når vandstanden er til det, så kan man gå helt derud, og så kan man både kaste ind mod kysten og ud til siderne og foran. Bliver du bare gennemblidt? Ja. Jeg tror også, jeg prøver noget lidt her. Så vi tog ikke hen til det spot, som vi har fisket ved meget før. Vi prøver et nyt lidt. Men her der er der siv, og det er et spot, vi har kigget på før. Men der har bare ikke rigtig været vandstand til det. Jeg tror egentlig, det er bedre vintermånederne. Ja, det er bedre vintermåneder, men nu er det også bare lige for at afprøve det. Lasse, han har taget bombardo på. 2 fluer. Rejeflue, en honey shrimp. Med snaps på, og en autumn fly. 2 fluer. Den er dejlig. Du har taget en meget lille snorbassen, en eller anden hvid farve, vi ikke ved, hvad hedder. Det hedder det er en UL snorbassen. Ja, en eller anden slags. Kan vi gå ned der? Man kan godt se havbunden her. Det kunne være et vildt sted at fange her. Jeg vil faktisk være lidt... Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, hvis jeg fik en på her. Jeg vidste bare, det ville ske. Den kunne jeg godt have sagt mig selv. Men tror du, det er til at gå i det der, eller er det bare sump? Det ved jeg ikke helt. Skal vi prøve at gå lidt op? Ja. Det ved jeg altså ikke helt om det er. Det kunne man godt, eller hvad? Ja. Er det glat, eller hvad? Bare pas på, så det er fint. Jeg var ikke ved at glide, men jeg ved det ikke. Det er i hvert fald glat der, da. Ja, UL er i hvert fald det rigtige valg her.
Ja, der er godt nok lavt. Der er fisk! No way! Nej! Hvor gik det hurtigt? Hvor er det perfekt. Første kast! Fuck, hvor er det heldigt. Ja, fuck, det er godt valg af os. Bare kast ud, der er jo nok flere så. Hold da op, det var hurtigt. Netter du den? Ja. Ej, den er ikke så stor. Nej, men... Nej, okay. Den er samme størrelse som den Ja, her. det er den sgu. Nej, hvor fint. Tag den lige med til kanten. Jeg har stangen ude jo. Tak. Sprøjt den der ikke lige hovedet. Det er fair play. Sådan der. To målsfisk. Den har perfekt farve til det her. Fuck, den svømmer bare, ja. Den er lavet til den bund her. Så. Yes, man. Okay, det er nok en af de vildeste fangster også sådan. Jamen, det har altså også bare et spot, der bare har været lovende længe. Ja, vi har altid kigget sådan lidt på det, når vi kommer Ja, det har altid været sådan, ej, det er ikke i dag, ej, det er ikke i dag. Skal vi prøve at gå lidt mod frihjulene? Men det er altså også bare noget mudder på den, det her da. Jeg kan godt mærke, at jeg synker mere og mere, jo længere jeg kommer herhen. Ej, du synker også bare helt ned i. Der. Ja, jeg sidder helt fast i det her. Jeg kan godt stå der og så kaste den vej. No Det er way. fisk. Det er fisk. No way. Cirka samme størrelse. Præcis samme størrelse. Cirka samme. Er den lille? Nej, lidt mindre. Ja. Jeg kan knætte den. Den er lidt mindre. Kommer. Jeg beholder den, jeg skal hjælpe dig. Okay, den der går sikkert med. Ej, den er også lidt mere farvet. Det er altså faktisk nogle fine fisk, vi fanger. Ja. Sådan, mand. W. Krøde godt igen. Så jeg skal måske ikke have flue på, det vil jeg ikke have. Vi vil i hvert fald gerne have små blink lige nu. 40. 3 målsfisk i dag. Vi kommer på igen også. Off you go, my guy. Nå, lad os give det 5 minutter mere, ellers så har vi vel det, vi kom efter. Så tager jeg sidste kast her. Ej, det var en god tur. Ej, det var det altså. Det var faktisk vores bedste tur at lade hænge.